Velkommen til. I denne video vil Miele Danmark gerne præsentere vores opdaterede udgave af vores første ledningsfri støvsuger Triflex HX1 samt benytte lejligheden til at introducere den tekniske storebror til Triflex HX1, som ikke overraskende har fået tilnavnet Triflex HX2. Lad os kaste os over det. Hos Miele introducerede vi Triflex HX1 tilbage i april 2020. Den var allerede på det tidspunkt et så fremragende produkt, så det har givet vores tyske ingeniører hovedkvaler at opdatere produktet, men det er lykkedes at finde nogle små områder, hvorpå vi kan kunne drysse lidt immer bedserstøv ud over produktet og gjort det endnu bedre. Lad os starte fra begyndelsen med de features, der er fælles på både Triflex HX1, den opdaterede udgave, samt den nye udgave Triflex HX2. Den første og måske vigtigste feature på Triflex er, at det er en 3-i-1 støvsuger. Lad mig vise jer, hvordan det foregår. Den nok mest benyttede Triflex-konfiguration vil være med motorenheden sat for neden, så Triflex bliver selvstående. I denne konfiguration er Triflex særligt velegnet til støvsugning under møbler som f.eks. senge eller sofaer, og på grund af det bevægelige led kan Triflex's mundstykke drejes i alle retninger. Man kan også montere det lille medfølgende børstemundstykke, som gør det lejligt at tage toppen af dørkarme eller skabe. Den sidste mulige konfiguration for Triflex er som håndstøvsuger, så altså af med røret. Og så kan man sætte for eksempel det lille møbelmundstykke på, som er fremragnet til sofaer, eller for eksempel ude i bilen. En anden meget væsentlig feature på Triflex er den fleksible opladning. Altså, man kan lade Triflex direkte i batteriet, mens det sidder på støvsugeren. Man kan tage batteriet af og lade direkte i batteriet liggende frit. Og så kan man selvfølgelig også lade Triflex i den dertil følgende vægholder, hvor man kan sætte laderen i. Brugstiden på Triflex's batteri er hele 60 minutter. Dette er målt på trin 1 på sugestyrken, hvilket er rigeligt tilstrækkeligt til alle former for glatte underlag, parket, fliser og klinker for eksempel. Man kan naturligvis også tilkøbe et ekstra batteri til sin Triflex, og udvalgte modeller kommer faktisk med 2 batterier fra fabrikken. Alle modeller af Triflex kommer naturligvis med hele 3 dele tilbehør, altså et fugemundstykke, et møbelmundstykke og det lille børstemundstykke til lampeskærme og f.eks. paneler. Vedligeholdelse af valsen på Triflex er lejende let. En lille skydekontakt her på siden af mundstykket, en lille flap, der kan vippes op, og nu kan man nemt og enkelt tage valsen ud. En lille mile genialitet her er, at der i valsen er skåret en lang sprosse, så hvis der skulle have viklet sig nogle lange hår op, kan man tage en kniv, lige køre ned, skære hårene over og tage dem af. Tømningen af Triflex's støvboks foregår også lejende let. Tag fat på låget, drej en lille smule mod uret, og nu kan støvboksen tages af. Hvis du drejer yderligere mod uret på støvbeholderen, åbnes bunden af Triflex's støvbeholder, og støvet kan falde ud. Den største nyhed på den opdaterede udgave af Triflex HX1 er faktisk støvbeholderen. Her har vi gjort det væsentligt mere convenient at holde filteret rent, og det har vi gjort med en række små lameller, der sidder indvendige filter, som når man drejer på låget, I kan næsten høre det, så vil de lameller skubbe finstøvet ud af filteret ned i bunden af beholderen, som sikrer, at dit filter er renere, bedre filtrering og højere sugeeffekt. Skal vi kigge på forskellene mellem Triflex HX1 og Triflex HX2, kan vi jo starte med støvbeholderen. Den er på toeren blevet lidt mere røgfarvet, så den lidt bedre skjuler støvet. Så kommer Triflex HX2 med en tilbehørsholder, der sidder monteret på stangen på støvsugeren, og denne kan naturligvis også tilkøbes din Triflex HX1. En anden meget væsentlig nyhed på Triflex HX2 er den nye koldfri motor, som sikrer dig en mere blød og behagelig motorlyd, samtidig med den giver dig en 60% højere rengøringsevne. Det vil være ukorrekt at tale om god rengøringsevne uden ikke også at nævne filtrering. Og her kommer Triflex med et long life filter, der holder i hele produktets levetid. Udvalgte modeller fås til med et HEPA-filter, som er velegnet til familier med husstøvmiddelallergi.
Standard på alle Triflex HX2 er hele 2 børstevalser. Den fra fabrikken monterede universalbørste og den nye sensitiv børste, som er rigtig god til f.eks. sarte tæpper. Ydermere bliver der også mulighed for at benytte en softcare børstevalse, som er utrolig blød og lækker og er ekstremt velegnet til trægulve. Den er standard på topmodellen, men kan naturligvis tilkøbes alle andre Triflex. Den sidste feature, jeg godt vil nævne på Triflex, er, at udvalgte modeller kommer med Brilliant Light. Og Brilliant Light er sådan en dobbelt feature. Den kan to ting. Den kan både se ekstremt blæret ud, og så er den også praktisk ved at belyse området foran mundstykket, så du kan se nullermændene under sengen eller sofaen. Her til allersidst håber jeg ikke det er nødvendigt at nævne, at Triflex naturligvis er bygget i den legendariske og velkendte Miele kvalitet. Om du køber en HX1 eller en HX2, er kvaliteten naturligvis identisk. Jeg plejer at sige, at hos Miele laver vi kun én kvalitet fra højeste til laveste prispunkt, den bedste. Og for at understøtte påstanden om legendarisk Miele kvalitet, vil alle Triflex solgt i Danmark i året 2022 være udstyret med 5 års original Miele garanti. Så skulle der vist ikke være mere at debattere. Tak for opmærksomheden. Jeg har ikke mere tid i dag. Jeg skal nemlig til min yndlingsbeskæftigelse at Triflexe. Så er det højere rengøring.